platinium, både som vådfoder og som tørfoder her, kan du se. Det bruger vi, og det bruger vi til vores hunde. Nu skal jeg give en lille forklaring på, hvorfor at det rækker dobbelt så langt i forhold til alt muligt andet foder, der er derude. Det gør det, fordi at det er, at der bliver ikke tilsat vand. Når det bliver kogt nede i de her forskellige gryder og alt det her, så bliver der ikke tilført vand. Der bliver tilført olie, men ikke vand. Og de får lov at koge i deres egen saft. Altså det saft, der kommer ud af kødet, det er så det, de koger i. Og der bruger man altså 1,27 kilo kød for at opnå 1 kilo af det her. Eller 1 kilo af det her. Når jeg så siger, at det rækker så dobbelt så langt, så lad os tage nogle lynhurtige regnestykker. Jeg har nogle forskellige hunde. Jeg har nogle drenge, der vejer 22 eller 32 kilo. Og jeg har nogle piger, der vejer 24 kilo. Nogle drenge, her der er et eller andet sted mellem 150 og 200 gram. Det er en halv kop. Det får de, prøv at se her, sådan her, en halv kop. Det får de en morgen og en aften. Det svarer jo så til en hel kop om dagen. Og ja, jeg troede også, det var løgn i starten, og så jeg tænkte, det sker ikke. Så jeg gav dem bare, som jeg plejer, altså en hel kop, og tre uger efter, så havde jeg bare nogle tønder, der rendte rundt og lignede en whiskytønde, ikke? Så når du sætter dig ned og kigger på vores priser, så skal du egentlig dividere dem med to og sige, at de rækker langt. Og når jeg siger, at de rækker langt, så er det fordi, at vores drenge, dem der vejer 32 kilo, og det er altså rent muskler, de her hunde, vi har, det ved I jo, så rækker, den vejer 5 kilo, den her. Man får dem i kasser af 3 gange 5 kilo, så det er ikke engang en stor pose, det er tre poser af 5 kilo. Den rækker i 38 dage. 38 dage til drengene. Til pigerne, som vejer 24 kilo, som også er muskler, der rækker den 50 dage. Og 50 dage, det er ikke bare et tal. Det er 50 dage. Det vil svare til næsten 2 måneder for 15 kilo hundefoder. Så tager vi dem her. Vil du have dem som, eller ikke som hundefoder, som tørfoder. Hvis du vil have dem som vådfoder, så vil du se, der er 375 gram i sådan en her. Findes i mange forskellige varianter. Den her er med ren fisk. Der får drengene det halve. Altså igen, ligesom en halv kop, de får kun det halve her. En halv morgen og en halv aften. Det vil sige sådan en her til en 32 kilos hund om dagen. Og dem køber vi så ind hos os i under en hund. I kassevis, hvor det er, man får 12 af gangen. Det er sådan, at det er. Og pigerne får så kun en tredjedel. Så sådan en her varer altså halvandet døgn til en hund på 24 kilo, der faktisk har rå muskler. Så vil du have et foder, der varer længe, og vil du have et foder, der kører langt på literen, så er det altså platinum, og du kan købe den ind hos os. Og så er der så bare lige også den, at hvis du er medlem af vores univers, altså vores online hundetræning univers, så får du selvfølgelig også 10%. Men det er jo en helt anden side af sagen. Så god fornøjelse med din surfing rundt. Her der har du vores bud på, at du kan komme langt på literen. Så valget er dit. God dag.